Hej med jer. Hjertelig velkommen tilbage på kanalen, og velkommen til den her video. I dag der er det onsdag, og klokken den er efterhånden ved at være lige lidt over 10, og jeg er godt i gang med dagen. Jeg har arbejdet en lille smule, og nu er jeg faktisk videre med noget andet arbejde. Der kommer en video i dag, og jeg mangler lige at tage nogle billeder, så det er faktisk det, jeg er i gang med nu. De ligger hernede. Alt det, jeg skal tage billeder af, det er til en video, der kommer ud i dag. Så derfor er jeg sådan lidt presset, fordi den skal hurtigt uploades bagefter. Så det er det, jeg starter måneden med at filme en reel. Og senere i dag, så kommer der tingene fra IKEA. Min seng kommer, og mit skab kommer, og jeg glæder mig så sindssygt meget. Og Victoria har lovet, hun kommer og hjælper mig, fordi jeg tror simpelthen ikke, jeg kan finde ud af det selv. Så jeg tænker, det bliver sådan gøy og gøy, at der skal samle et skab og en seng. Det bliver mega godt. Jeg håber, at hun er ok med at filme, og det tror jeg, hun er. Så jeg skal i hvert fald nok prøve lige at tage jer med. Senere i dag, der skal jeg også vise jer noget ret fedt. Men nu vil jeg lige hurtigt få skudt færdigt. Og så kan jeg komme videre med det andet arbejde, for der er ret meget i dag. Så blev jeg altså færdig med sådan en gal lige skulle for nu. I kan godt se, at det sådan roder lidt i baggrunden. Og det er altså fordi, jeg lige har været i gang med at rydde alt ud inden for soveværelset for det herinde. Så Vic og jeg kan bygge de der ting, når de kommer. De kan komme sådan her om en halv time. Så jeg er meget spændt på, sådan, hvornår de kommer i det der tidsrum. Men jeg var så lige nede at handle og har pallet i min fine nye stofpose fra det her goodiebag. Jeg er mega vild med den her farve. Og ja, jeg tænker lige hurtigt, at vise jer sådan, hvad jeg har handlet. Spinat, salat, kyllingepålæg, kylling, toast, mørk chokolade, hummus, sojamælk, sesamolie og sådan noget ris, eddike, tun, en mother fucking stor kuk og kokosmælk. Men nu vil jeg altså lave noget mad, fordi jeg er mega mega sulten, og så skal jeg vise jer noget sindssygt lækkert. Jeg bliver sindssyg. Den der bankende lyd har stået på hele dagen i dag, fordi de ved at fikse et eller andet ude på vejen. Og så sidder man her og gerne vil til at filme noget, og så kommer den der lyd der bare sådan, når man arbejder hjemmefra, ikke? Nå, men så sætter vi os da bare her i stedet for. Det skal da ikke være det. Men det jeg egentlig fortalte jer, som jeg snakkede om tidligere, var at jeg har fået en pakke ind ad døren. Eller det vil sige, at jeg hentede en pakke i går. Og jeg har glædet mig så meget til at åbne den her. Og jeg vil lige åbne den sammen med jer. Jeg prøvede lige at lave sneak peek på den i går, som I kan se, jeg sådan kom til at udlægge boksen lidt. Men da jeg åbnede den indeni, så den seriøst. Altså, jeg var i chok over så flot en indpakning. Når man åbner den, så ser den sådan her ud. Jeg kan lige tage et billede, så I kan se det lidt bedre. Men når man åbner den her pakke her, ikke, så er den bare så flot. Der er blomster og sådan nogle små, der ligner sådan nogle skumfiduser, og små søde klistermærker, og jeg er in love. Og denne her pakke, den er fra The Soy Company. Det er reklame, fordi jeg har fået det tilsendt gratis. Men faktisk så har jeg fået det her tilsendt, fordi at jeg for ikke så længe siden uploadede min favoritter-video. Og efter det her så skrev søde Signe fra The Soy Company, om hun måtte sende mig en pakke. Og det måtte hun selvfølgelig gerne. Det der er det fede ved The Soy Company, som søde Signe ejer, er at alle deres duftlys er lavet på sojavoks. Og så tænker man, hvad er forskellen på almindelig voks og sojavoks? Nu skal jeg fortælle dig det. Jeg har faktisk også været inde og undersøge det, og var faktisk ret lidt chokeret over, at normalt så laver man duftlys på paraffinvoks, hedder det vist. Og forskellen er altså, at sojavoks er meget, meget mere bæredygtigt. Det er meget bedre for miljøet, og det udlader ikke lige så meget sådan skidte ting i luften, og det betyder altså, at når du brænder noget af, som f.eks. er lavet på sojavoks, så er det meget bedre for dig selv, det er meget bedre for dine omgivelser, og så til gode ser du selvfølgelig også miljøet, og udover det, så er det faktisk også meget mere bæredygtigt, fordi sojavoks er lavet på nogle genanvendelige ressourcer, så vidt jeg sådan lige kunne forstå, hvor at almindelig paraffinvoks er lavet ud af olie, og det vil altså sige, at det kan ikke genanvendes på nogen måde. Og samtidig med det, så kan sojavoks også brænde meget, meget længere tid. Det vil sige, at du får altså meget, meget mere ud af din duftlys. Og det kan vi godt lide. Men jeg fik jo den her i går, og gik så småt i gang med at åbne den, fordi jeg tænkte, jeg vil lige sneak peek, fordi jeg var sindssygt nysgerrig på at se, hvad hun havde sendt mig. Fordi hun havde jo bare skrevet, at hun ville sende mig nogle ting. Og det første, jeg har modtaget, det er denne her lille bitte fine en, som, hvor der står The Soy Company udenpå med det fineste klistermærke. Og så har hun altså pakket det ind med et bånd på og en lille fin blomst her. Og jeg synes, altså det er jo den fineste indpakning. Men lad os åbne den. Jeg
kan slet ikke vente med at se, hvad der er i de her. Det her, det er det her boblelys, som jeg også nævnte i min favoritvideo. Det er det lys, som har været alle steder. På Instagram og på Pinterest. Og nu er jeg også den heldige ejer af det her boblelys. Det her lys, det er jo sådan lidt et lys, man sådan, måske ikke helt har lyst til at brænde. Men måske bare lyst til at stå fremme. Man skal bare lige huske, at hvis man vil brænde af, så skal man også huske at sætte det på noget. Men det er ikke formålet her. Ej, prøv lige at se. Tada! Jeg er. Det er jo så smukt. Jeg er helt amazed. Den her skal jeg nok finde en sindssygt fin plads til. Jeg skal nok lige sætte et billede ned her, hvor jeg har sat den henne. Det næste æske, det er denne her, som også er pakket sindssygt flot ind. Og så er der et håndskrevet kort med. Jeg elsker, når virksomheder de sender en lille bitte sød note med. Det er altså bare lige at tage kundeservice til next level. Men her har vi det næste, som også er pakket ind med det her sindssygt fine bånd og en lille bitte blomst. Eller hvad man kalder en gren. Og jeg synes bare, det er så fint. Altså, man kan næsten ikke, man har næsten ikke lyst til sådan at åbne det, fordi det bare er så smukt. Og her har vi så to duftlys. Og den ene er Laundry Day, som er i den fineste blå æske. Og oh my god, den dufter så meget som nyvasket tøj. Ja, ej, det er ligesom sådan, hvis der er noget, jeg elsker, så er det at få nyvasket tøj på. Den her, kan man nemme det? Jeg ville sådan ønske, at I kunne dufte. Det dufter sådan virkelig, virkelig godt. Og den næste, det er lemongrass og ginger. Og hvis der er noget, jeg virkelig godt kan lide, så er det faktisk ginger, som jo er ingefær. Og er meget spændt på, det her det dufter. Ej. Det dufter sygt meget spag. Ej, hvor det dufter godt. Det her, det er sådan, når man kommer ind på en spag, og man sådan ved, nu skal jeg bare ind og forkæle mig selv. Det er virkelig duften af det her. Så nyvasket tøj og duften af en spa, det er jo, altså det kunne jo være bedre. Det kommer til at dufte så godt. Og så hvis du, ligesom mig, er sindssygt vild med duftlys, så synes jeg i hvert fald, at du skal komme ind og tjekke det ud. Denne her Laundry Day, den har været på hjemmesiden et stykke tid. Men i dag, der lancerer hun faktisk den nye duft her, lemongrass og ginger. Og det her boblelys, som jeg lige har taget igen, som ser sådan her ud. Det her boblelys, det koster 99 kroner, og det, mine damer her, er sindssygt billigt. De koster langt over 100 kroner på rigtig mange andre hjemmesider, hvor jeg har fundet dem. Og så er det her jo lavet af sojavoks, så det er faktisk også meget bedre for miljøet. Så hvis du hopper ind på hjemmesiden The Soy Company og putter nogle ting i koden, så er du også heldig, at du kan få 15% i rabat ved at bruge koden JULIE15. Koden den gælder fra i dag, hvor hun lancerer nye produkter, og til og med den anden i tredje. Så du skal altså være hurtigt, og den gælder altså kun én gang. Men jeg håber, I har lyst til at hoppe ind og tjekke ud. Signe er i hvert fald sindssygt sød, og jeg synes, det er vildt fedt at kunne være med til at støtte sådan nogle små virksomheder som Signe, som jo bare laver et sindssygt godt produkt, som både er bæredygtigt, miljøvenligt, og som også er sindssygt lækkert. Jeg glæder mig i hvert fald sindssygt meget til, at jeg skal begynde at brænde dem her. Men nu er jeg faktisk lige blevet ringet op af IKEA-manden, som siger, at han er her om 3 minutter, så jeg har taget med at se, om jeg kan finde ud af at bære det der fis op, fordi jeg tror virkelig, der er meget, men og nu ringer min telefon også, så nu må jeg heller ikke komme i gang. Jeg ved seriøst ikke, om jeg skal grine eller græde lige nu. Så chaufførerne kom med alt det her fra IKEA. Først så kunne de ikke finde ud af, hvor jeg boede. Så fandt de ud af, hvor jeg boede. Så kommer han hen, og så stiller han tingene hen til døren, og så er han sådan, hehe, jeg håber, du har en elevator. Så er jeg sådan, nej, de er meget tunge. Så er jeg sådan, ja, hold nu op, så tunge kan de ikke være. Og så da han går, så siger han, jeg håber virkelig, du har nogen til at hjælpe dig. Og sådan, ja, yeah, nej, jo, altså, senere. Og så gik det, og så tænkte jeg, hold nu kæft, altså, så tung kan det sgu da ikke være. Jeg er altså ret stærk, sådan, altså, jeg er ikke mega stærk, men jeg kan godt løfte noget, altså. Og så er det jo ikke så langt igen, og vi flyttede alle tingene, så måtte jeg bare holde en ekstra pause. Altså, venner, jeg kan ikke engang løfte, altså, jeg har løftet halvdelen op. Resten kan jeg ikke løfte. Altså, jeg har totalt overvurderet mig selv. Altså, jeg troede virkelig, at jeg kunne. Så jeg skrev til Vic, alt er lige ankommet, lortet vejer 1 ton. Chaufføren han griner af mig, så du kommer bare noget tid. Så nu har jeg ladt tingene stå nede i gården, de sidste 4 ting. Og jeg tænker, at der er ikke nogen, der kan stjæle det, for der er ikke nogen, der kan løfte det. Så det er problem solved. Så jeg har båret tingene op, jeg kunne bære, og jeg kampsveder. Og nu må jeg vente på, at Vic kommer. Hold kæft, mand. Det er bare mig i en nødskal. Altså, nå, men så fik jeg også det. What a day. Godt, jeg har nogle lækre produkter her, jeg kan hygge mig med senere og brænde sterillys af og få det til at dufte godt og blive helt idyllisk igen, fordi lige nu der er det bare kaos. Nu er klokken altså snart blevet 20:04, og vi har lige skrevet, at hun endelig er på vej. Der var noget med noget studie og noget, der lige sådan skulle færdiggøres, det er selvfølgelig fair nok.
Så jeg håber stadig, tingene står nede i gården, fordi ellers ved jeg ikke rigtig, hvad jeg skal gøre, og så er de blevet nakket. Men hvem kan løfte sådan noget væk? Det vil jeg ikke vide. Nå. Men nu har jeg så lige prøvet at se, om jeg kunne bestille en madras, fordi det er der ikke med sådan en seng. Og så den madras, jeg gerne vil have, den er udsolgt. Det er som om, det bare ikke er min dag i dag. Men hun er i hvert fald på vej, så skal vi til at bygge det lige om lidt, og det bliver lidt spændende. Jeg glæder mig så meget til at få det på plads. Men jeg er virkelig også spændt på, hvor lang tid det kommer til at tage. Om jeg skal ud og have mere hjælp, fordi ja. Hun vil se, det var tiden vise, men hun kommer i hvert fald lige om lidt. Og så har jeg lige prøvet sådan, jeg kan lige hurtigt vise jer her, at jeg har sat sådan alt op herover for sådan at prøve at gøre plads herinde. Så nu er der faktisk sådan helt flyttetomt herinde. Du vil se, måske lykkedes. I hope so. Kryds fingre for, at det går. Så godt. Det tog lidt længere tid end forventet, men nu er vi altså ved at være der. Vig er lige smuttet, og jeg kan simpelthen ikke få den der til at sidde på der. Det er bare som om den sådan ikke vil, og jeg vil blive sindssyg over det. Men nu er det i hvert fald sådan ved at være færdigt, og så tænker jeg godt, at jeg selv kan hænge sådan de der dimser op indeni. Og så kan jeg godt begynde at fylde skabet, tænker jeg. Fordi så kan jeg få det her væk, og så kan jeg forhåbentlig få bygget sengen i morgen. Vi vil sindssygt gerne komme hjem i morgen også, så det er jo mega dejligt. Så tænker jeg, at vi kan bygge sengen i morgen. Det er fandme ikke så, når man ikke har nogen mænd, var. Så må man fandme selv være strong and independent. Og det var pisse hårdt at få alt det der op nedefra, men vi klarede den. Sorry, at jeg banner. Ja, men nu vil jeg altså lige få noget aftensmad. Og så tror jeg lige pludselig, at jeg kan hænge de sidste op indeni, og så har jeg virkelig meget arbejde, jeg skal have ordnet. Så det må jeg nok hellere kaste mig over. Men altså herinde, det ligner jo lort. Fordi hele mit soveværelse står her. Jeg skal også finde ud af, hvor jeg skal sove i nat. Og jeg godt kan få lagt madrassen ned, måske hvis jeg har forløbet tøjet. Det krydser jeg fingre for. Men nu vil jeg i hvert fald få noget aftensmad, fordi jeg vil dø og sult. Det er efterhånden lige et par dage siden, at jeg har opdateret denne her vlog. Fordi det sidste, I har set, det er Vic og jeg, der er i gang med at bygge mit skab. Og faktisk så er der lige sket et par ting siden. For det første så er jeg kommet til skade. Spaden her har kastet sin telefon så hårdt som nærmest hovedet kunne ned i sit håndled. Så det er hævet og ja, gør meget, meget, meget ondt. Men det er altså i bedring nu. Eller det vil sige, det var i går. Så jeg har snakket med lægen, og hun må sådan holde den i ro. Så det gør vi lige. Men udover det, så er vi faktisk blevet lidt færdige med skabet og sengen. Og det var altså virkelig noget af en opgave. Jeg var så sur i går, og derfor så har jeg ikke vlogget, fordi at jeg simpelthen, den der seng der, den skabte mig så mange problemer. Og vi ikke var på tidspunkt nødt til at gå, så jeg har med denne her hånd kæmpet for at få sengen op på højkant, for skufferne ned igen, fordi I kommer til at se lige om lidt, at der ikke er meget plads. Og for at få den ned igen, så kom jeg til at rise gulvet. Så det var virkelig en dag i går, hvor jeg var ved at slå og sparke på alt. Men nu vil jeg vise jer, hvordan det ser ud herinde, fordi mit soveværelse ser altså fuldstændig anderledes ud, end hvad det gjorde for 3 dage siden. Er I klar? Ta-da! Okay, vender jeg lige rundt. Så, nu har jeg faktisk ikke engang fået taget før billeder efter billeder. Mega dårlig stil. Men hvis vi hopper herover i hjørnet, så er der kommet et skab op. Og det ser sådan her ud. Og ja, denne her stod her, hvor jeg står nu. Den stod her. Og skabet er altså kommet op her, hvor der egentlig ikke rigtig var noget. Der var nogle sko. Og så er sengen altså kommet herover. Og når jeg mener, at jeg har sat denne her på højkant for at få skufferne i, så er det fordi, de her skuffer, de er jo en halv seng stor. Og de skal jo lige ind. Og skabet og det her var ligesom sat op. Så jeg havde dem på højkant, og måtte få dem denne her vej i. Og det skabte mig altså seriøse problemer. Jeg råbte og skræk over, jeg tror mine naboer tænkte, at jeg var blevet bims. Men sengen er kommet op, så kan I godt se, at jeg lige mangler en hel madras. Jeg har stadig kun en lille madras. Men det får jeg forhåbentlig i løbet af weekenden eller næste uge. Så det her rum er jo kommet til at se helt anderledes ud. Der er min hoveddør altså, og så er mit kontor og alt det der herovre, sådan, ja, før. Så, og herovre har vi kaos, as always. Så det er altså kommet til at se en helt lille anderledes ud, og jeg kommer selvfølgelig til at vise det hele i en lejlighedstur på et tidspunkt. Jeg mangler altså stadig lige en del ting ind til stuen, så derfor så venter jeg lige til jeg er helt færdig. Men nu fik jeg lige et sneak peek på soveværelset her. Der kommer også til at være noget, en lampe over i det hjørne der, og en lampe her. Og sådan. Så der mangler stadig lige lidt.
Men nu fik I i hvert fald en update på det. Men jeg vil faktisk bare lige afslutte videoen her og sige, jeg håber, I har haft en god weekend. Den her film i dag i fredag, den har kommet ud på søndag. Og så husk at gå ind på The Soy Company og køb en masse lækre duftlys, så du kan forkæle dig selv i de her tider. Nu må butikkerne jo godt åbne på mandag, men der er stadig rigtig meget, der skal holde lukket. Så vi skal huske at passe på os selv og hygge om os selv. Og det gør man altså bedst med duftlys, det gør jeg i hvert fald. Jeg sætter også lige nogle billeder her, så I kan se, hvordan jeg har sat min duftlys op. Jeg linker lige til hjemmesiden nede i beskrivelsesboksen. Og husk at bruge koden JULIE15, så får du altså 15% ind på hjemmesiden. Det gælder altså kun i få dage, og det gælder altså kun én gang, så husk at klikke det hele hjem på én gang i hvert fald. Ellers er der ikke så meget tilbage at sige. Jeg håber, at I får en rigtig god dag. Husk at like videoen. Husk at smide en kommentar, hvis der er noget andet, du gerne vil se. Og husk at subscribe til min kanal, så du altid kan følge med, når der kommer en ny video ud. Og ellers så ses vi bare i min næste video.